sammen. I dag så vil jeg lave min Askmy-video, som jeg så skulle lave. Ja, det sagde jeg skulle lave i den sidste video. Ja, og jeg går bare i gang nu med at lave. Okay, der er en, der spørger her. Kan du lide The Tumbles? Ja, det kan jeg godt. Jeg er rigtig en fan af The Tumbles. Jeg er mega stor fan af. Hvad kan du lide at lave i din fritid? Jeg kan lide at male. Jeg kan lide at gå tur med min kanin og synge og danse. Det kan jeg godt lide. Hvor mange år er du? Jeg er 12 år. Yeah. Hvad er dit fulde navn? Det er Victoria Cecilie Ann Samsen. Yeah. Hvorfor har din kanin en bror? Fordi det er rigtig sødt, synes jeg, at en bror til sin kanin. Ja, jeg ved ikke, så jeg kan lægge forskellige ting ud af min kanin, og sådan bare hyggeligt, synes jeg. Hvad hedder din kanin? Min kanin hedder Fus Thomsen. Ja. Hvad hedder den? Der er en, der spørger igen, hvad min kanin hedder, men jeg har allerede svaret på det, så ja. Hvorfor ville du have en kanin? Det ved jeg ikke. Jeg synes, de er nudt ud, og det kunne være rigtig sjovt at have en kanin, synes jeg. Så ja, valget blev til en kanin. Men ja, Cola vs Fanta. Cola. Ja, jeg er ikke rigtig en Fanta, men jeg kan godt lide Cola. Ja. Justin Bieber vs One Direction. Hvad hedder det? Jeg kan godt lide One Direction. Jeg er ikke så meget til Justin Bieber, fordi at han er ikke rigtig min stil, men han synger rigtig godt. Det er det, men ja, ikke rigtig min stil. Blå vs Pink. Pink, tror jeg. Ja, Pink. Jeg kan godt lide Pink. Det kan man se på min trøje. Men ja. Hvid vs sort. Det ved jeg ikke rigtig. Hvid, tror jeg. Ja, hvid. Norsk. Jeg ved ikke rigtig, hvad det går ud på, men nej, jeg snakker ikke norsk. Nej, det gør jeg ikke. Hvis hvad det kan gå ud på, men jeg har ikke så mange, spørgsmål, så ja, vi er egentlig også færdige nu. Men vi ses i min næste video. Farvel.